politiet! Gerningsmand på Markusgården! Kom ud, så jeg kan se dine hænder! Og par to, der er lavet udkald, de rykker frem og har fuld oversigt. Det er politiet til gerningsmanden! Markusgården! Ja, gerningsmanden! Gerningsmanden, kom ud med frie hænder. Det er politiet. Jeg skal lige høre, kan du foretage udkald over for dig? Kan jeg gerne komme ud? Okay. Og jeg tænkte, jamen det var det, fik jeg ud. Det er politiet! Kom ud med hænderne fri! Gør post 2 klar til at indlægge gas i bygningen, når I er klar til det. Thank you.
helt perfekt.